Mit navn er Christian, og jeg elsker at fortælle historier gennem billeder. Jeg elsker at nørde i kameraer og lys, lyd og klipning, og så kan jeg også rigtig godt lide at arbejde projektorienteret. Det sidste 1,5 år har jeg gået på Dansk Talent Akademis filmlinje, hvilket har været med til at udvikle mig utrolig meget. Jeg har selvfølgelig fået en masse teknisk viden og erfaring, men det vigtigste jeg nok har lært, det er, at det at lave film, det er en holdsport. Det er vigtigt for mig at være god til at samarbejde med andre og være med til at skabe et behageligt arbejdsrum. Jeg kan virkelig godt se mig selv som elev hos jer på FTP, og jeg drømmer selv om en dag at arbejde med film og tv. Så det var lidt om mig. Jeg håber, vi ses. Hej hej.